Goddag og velkommen til et nyt afsnit af Nostalgi, programmet hvor vi snakker om nostalgi omkring videospil, og mit navn det er Christian. Dagens afsnit bliver lidt anderledes end det sædvanlige er, og det skyldes egentlig at jeg har været i gang med at flytte, så derfor så har jeg skulle lave programmet her i sidste øjeblik, og så har jeg ikke lige kunne skaffe nogen gæster eller medværter. Så jeg tænkte jeg ikke vil snyde folk derude for et nyt afsnit, men jeg kunne ikke skaffe nogle værter, så derfor tænkte jeg bare at lave det selv. Og de andre afsnit, der har vi jo egentlig hørt om mine kammeraters, blandt andet minder omkring videospil. Så den her gang, så tænkte jeg, så kunne jeg lige selv snakke om et af mine helt store minder med videospil. Og jeg havde valgt, at vi skulle snakke om Command & Conquer, som er et real-time strategispil, der kom i 95. Og det var et af de første real-time strategispil, jeg har spillet. Jeg tror også, det var et af de første, der var det. Hvor at de enheder, man styrede rundt, egentlig mindede meget om rigtige militære enheder. Og det synes jeg var rigtig fedt. Enhederne havde en helt speciel måde at bevæge sig på. Slagmarken bestod egentlig af små felter, ikke pixels, men sådan nogle felter, hvor enheden ligesom kunne være i. Og det havde de sådan set også været før, hvor de så kunne gå rykke til siden, og så stå på feltet ved siden af. Altså, de kunne bare stå imellem dem, men de skulle stå inde i de felter. Men mange af enhederne i Command & Conquer, de kunne ligesom bevæge sig på en mere flydende måde mellem felterne. Altså hvor den måske ikke bare gik diagonalt, men faktisk bevægede sig, hvis man forestiller sig, ligesom en springer, den kunne springe på et skakbræt, så ligesom kunne den køre henover på samme måde. Og der var nogle helikopterne, der slet ikke benyttede sig af de her grids, kun de landede, men når de fløj rundt, så fløj de sådan frit rundt. Så det var sådan lidt endnu mere livagtigt, end tidligere real-time strategispil havde været. Og ja, det var selvfølgelig en af de ting, der gjorde det super fedt. Den første gang, jeg stiftede bekendtskab med spillet, det var egentlig hjemme ved en kammerat, der havde fået den fulde udgave i piratversion. Og det, der var lidt unikt ved det, det var, at hans, eller hjemme ved ham, hans far, han var nemlig, jeg tror, han var IT-ansvarlig eller noget af den stil nede på gymnasiet i den by, hvor jeg voksede op i. Så han havde også selv en masse computer derhjemme, og de var sat op i netværk, og det var lidt utraditionelt på det andet tidspunkt i 95. Der var der ikke så mange, der havde et hjemmenetværk. Så han havde egentlig den fulde udgave der. Og så prøvede vi den i netværk, og jeg havde godt nok prøvet Doom før, men jeg kendte selvfølgelig ikke de nye enheder her, eller det nye system, hvordan spillet det var bygget op. Så det endte med, at han gav mig rigtig mange pryl, fordi jeg egentlig mest alt bare sad og legede med, hvad var der for nogle bygninger, man kunne bygge, og hvad var der for nogle enheder osv. Jeg forstod ikke helt taktikken i at spille mod en anden spiller, fordi jeg havde kun spillet mod computeren før i tidligere spil. Men jeg blev i hvert fald super imponeret over spillet, og ja, min lille drengehjerne var bare helt blown over den fede grafik og ja, alle de fede enheder, der var osv., og det lignede virkeligheden i 95 selvfølgelig. Jeg blev i hvert fald meget imponeret over spillet, og nogle tid efter det, så fik mig og en anden kammerat, som også, jeg også spillede en masse PC-spil sammen med, mest af alt egentlig singleplayer, hvor vi bare sad sammen og spillede dem. Men vi fik den via en demo-CD, fordi vi holdt et magasin, der PC Player, som handlede om PC-spil, som navnet hentyder til. Det er et magasin, der egentlig eksisterer stadigvæk i dag, men nu hedder det Gameplay i stedet for, og det koncentrerer sig så om flere forskellige konsoller og platforme. Men dengang, der fik man med magasinet, der fik man sådan en CD fyldt med masse forskellige ting. Blandt andet patches, som man for eksempel ikke bare selv kunne gå ud på nettet og hente dengang, fordi der ikke var så mange, der egentlig havde netværk, internet. Men mest af alt, så var der demoer på. Og jeg tror faktisk, det var samme CD, der både var en demo til Wolfenstein. Der både var en demo til Warcraft 2 og til Command & Conquer 1. Begge to store, rigtig store RTS-titler, som også dystede mere eller mindre mod hinanden. Men vi fik den her demo, og i den demo, der var der sådan fire usammenhængende baner fra singleplayer-kampagnen. Og de var så uden historieelementer i. De lå godt nok i den rigtige rækkefølge, men de var ikke sådan, at det var de missioner, der kom sådan efter hinanden i kampagnen. Men den demo, den var også rigtig, rigtig fed i hvert fald. Og det bekræftede bare endnu mere, at det var et super fedt spil. Og det, vi brugte meget tid på, det var faktisk at genspille den demo. Og så prøve at spille den igen med nye taktikker, eller prøve at forbedre sin taktik, simpelthen bare.
og så prøve at klare den så hurtigt som muligt. Spjæld den sidste bane, hvor man havde det fedeste udstyr. Og jeg fik også efter noget tid installeret det hjemme med mig selv. Vi havde ikke en helt dårlig computer, som han havde. Han havde en Pentium, hed det dengang. Det var to generationer nyere end vores, som var en 386'er. Så hjemme ved mig, der kørte det utroligt langsomt. Og det skulle man egentlig tro, ville give mig en fordel, fordi hvis spillet det kører langsomt, så kan jeg jo virke det som, at jeg kan reagere hurtigere, fordi jeg giver ordrene hurtigere efter den foregående handling udført. Men vi dystede lidt om det tid der. Og så fordi, at vi spillede meget det, man kalder en turtle-taktik, altså hvor man egentlig sidder meget tilbage i basen, opbygger en masse forsvar, langsomt bygger den herop, og så rykker man ud, steamroller man ud med alt det her, man nu har opbygget. Det brugte vi utrolig meget. Så det var sådan lidt begrænset, hvor hurtigt vi kunne klare banen, men det var ligesom den taktik, vi ligesom kendte til. Og specielt, jeg gik meget op i ikke at miste nogle enheder stort set, så det var altid med at bygge en utrolig stor her i forhold til, hvad du skulle slås imod, og så angribe den lille post af modstandere, der var, så skyndte sig tilbage med alle de enheder, der blev såret, og så reparer dem helt op igen, og så rykke ud igen, når man havde bygget endnu mere mod de næste. Vi slås lidt omkring, jeg tror det var en 40 minutter eller 50 minutter om at klare den bane der. Og jeg tror, jeg var den første, der fik under 40 minutter eller sådan noget. Men så pludselig en dag oppe i skolen, så kommer han hen, og så siger han, hey, nu har jeg slået den gamle rekord. Han havde slået den med 9-10 minutter eller sådan noget. Og så først så tænkte jeg bare, hvad fanden, det kan da ikke passe. Og så måtte jeg også høre om han havde brugt snyd, eller hvad sådan han havde gjort, til at få den så langt ned. Det var jo... Men det var simpelthen, fordi han havde brugt meget mere aggressiv taktik, med at man det ikke gjorde så meget, hvis man nødvendigvis mistede nogle enheder, og heller ikke sådan steamroll sig frem hele vejen igennem basen, men simpelthen tage de enheder, der er nødvendige, og så banke ind og bare smadre et eller andet vigtigt mål, for eksempel. Det kunne for eksempel være, hvis man løb ind og skyndte sig og smadre deres harvester ting fra nogen tidligt, så kom de jo bagefter, fordi de ikke kunne få så mange ressourcer. Så det kunne jo give en fordel. Jamen det fulde udgave af spillet købte vi så faktisk begge to, også omkring jul. Jeg husker det faktisk, at jeg var over i en Toys R Us over i København sammen med min mor, og så brugte jeg nogle af mine optjente lommepenge på at købe spillet. Og det var faktisk før vi selv havde et sæt omdrag hjemme ved mig. Så jeg måtte simpelthen bare i det spil, og jamen, så var det underordnet med et sæt omdrag lege på det var et tidspunkt. Jeg var så heldig, at min far faktisk købte et sæt omdrag til julegave til os begge to. Så det passede lige nogenlunde med, at jeg lige havde det et par måneder, hvor jeg ikke kunne spille. Det kunne bare stå derhjemme, og jeg kunne bare drømme om at spille spillet. Og så fik vi så muligheden derefter. Men min kammerat, han havde selvfølgelig mulighed for at spille det. Og han spillede så. Han kom en del længere, og vi snakkede stadig om spillet, men... Det var sådan, han skulle helt ikke spoil, hvad for nogle enheder man fik og sådan noget, fordi der var jo masser af enheder, man ikke havde i demoen. Så ja, men så måtte jeg jo prøve at se, om jeg kunne indhente dem efterfølgende, selvom jeg kom senere i gang. Men det var rigtig fedt. Spillet var lavet af Westwood, der også tidligere havde lavet Dune 2, som er anset for at være det første real-time strategispil, i hvert fald i den måde, vi forstår den nu til dags. De havde egentlig også koncentreret sig om at lave en spændende historie og fortælle en masse historie faktisk i Command & Conquer. Så der var sådan, først så var der en indledende intro. Det var selvfølgelig, det var ikke en selvfølgelig, men det var FMV, man havde fået plads til nu, hvor det var kommet på CD-ROM'er. Så det var sådan en optaget en med rigtige skuespillere. Der var, så sad de næsten base, eller nede i et kommandorum og fortalte en om, hvad man skulle ud og lave på missionen. Men den startede op med, at man fik sådan en indledning, og så skulle man vælge en side, om man ville kæmpe for GDI, som var de gode, eller om man skulle kæmpe for NOT, som var sådan en terroristgruppe med sådan et skjult agenda, kan man godt kalde den. Deres mål har sådan ændret sig lidt i serien efterfølgende. Men så valgte man så et hold, og så var der egentlig to CD'er, hvor spillet det lå på, og den ene CD var så dedikeret til henholdsvis den ene fraktion, og den anden så til den anden fraktion. Historien, der var sådan, jeg synes, den var god dengang, og det har gjort meget ud af at fortælle den. Efterfølgende, så er det selvfølgelig ikke det bedste skuespil, de har. Altså, der er mange af de skuespillere, der er med, der egentlig bare var ansatte ved Westwood. Og ikke ansat som skuespiller, men måske som programmør eller designer. Så det er sådan ikke det bedste skuespil, og fortællingen er nok også sådan lidt meget cheesy, men den havde nogle fede elementer med. Altså, Not for eksempel.
meget af deres gik ud på at sprede misinformation. Altså, der var nogle af missionerne, hvor man simpelthen prøvede på at angribe noget, en base eller allieret til GDI, og det gjorde man simpelthen for, at de skulle tro, at det var GDI, der havde angrebet dem, og så på den måde skabe problemer. Der er også et tidspunkt i historien nemlig med GDI, hvor de mister sådan folks opbakning, så mister de så også en masse funding til deres militære operationer. Så der var en af banerne, hvor du simpelthen kommer ind og starter, og så er din base sådan under angreb, og så har du kun begrænset penge til at starte med, eller faktisk hele vejen igennem, men du har et begrænset beløb fra starten af, du skal have til at holde under hele den her mission, hvor du bare bliver angrebet fra forskellige sider. Og så sidder man sådan, okay, jeg kan bruge nogle penge på at bære de her tre bygninger, forsvarsbygninger. Så har jeg måske råd til at bygge to kampvogne, eller har måske ikke råd til at bære forsvarsbygningerne, men så bygge tre kampvogne. Så det var en rigtig fed, ja, faktisk fed mission. Der gik godt nok nogle år fra første gang prøvede at spille Command & Conquer i multiplayer til at begynde at spille igen. Og det skyldes mest af alt, fordi der ikke var så mange steder, hvor der var et netværk. Men man kan selvfølgelig gå ned i den lokale internetcafé og spille dernede. Og det gjorde vi egentlig også. Jeg synes også, Command & Conquer var faktisk et af de sjovere af til at spille sammen med hinanden, fordi holdene var simpelthen for så forskellige. Men Warcraft-serien, både 1'erne og 2'erne af dem, der var holdene egentlig 100% ens. Der var lidt forskel i og med, at de havde forskellige spells, deres respektive spellcasters, men ellers var det helt de samme hold, og det var lidt åndssvagt. Men det var det ikke i Command & Conquer, og der kunne jeg faktisk bedst lide at spille som Nod, selvom de havde de svageste enheder. Men de havde sådan nogle rimelig seje nogle, der kunne lave nogle seje taktikker. De havde for eksempel en stealth tank, blandt andet. Og de havde en recon bike, tror jeg den hed, som var voldsomt overpowered. Altså spillet var også lavet i en periode, hvor man ikke gik helt så meget op i egentlig balancere holdene med hinanden. Det var egentlig vigtigt, at man lavede en god kampagne, som var nogenlunde balanceret. Altså, når du, at, ja, sværhedsgraden, ikke nødvendigvis enhederne over for hinanden. Så det var som regel en god taktik bare at bygge 4-5 recon bikes, og så bare jorde ind i modstanders base, fordi de var så hurtige. Og så bare smadre et eller andet helt specifikt, og så bare jorde ud igen. Det var ikke altid, at modstanderne faktisk kunne gøre noget mod det. Og forsvarsbygninger var også håbløst ringe. De var kun gode mod modstanderen, eller AI'en, fordi at du stillede dem op. Du kunne sætte sådan en kæde op af dem, og så stormer de mod dem, og så prøver de at stå og kæmpe mod dem. Hvis du mødte modstanderen og kunne køre det mindste udenom dem, eller bare undgå dem, eller bare køre forbi dem, så var de ingen penge værd, fordi at deres ekvivalent i enheder gav dig bare så meget mere. Jeg husker også en speciel episode faktisk med den samme kammerat, som jeg spillede den originale med, hvor vi spillede Red Alert i multiplayer. Og Red Alert, det var egentlig en efterfølger til Command & Conquer. Det var oprindeligt lavet som en prequel, tror jeg. Men det blev senere besluttet, at det lavede videre på Red Alert-serien, at det skulle være en serie for sig, i stedet for at være bundet helt sammen med Command & Conquer. Men vi så spillede det her i multiplayer, og der var der også to hold i det. Og der var de allierede, som havde... Det foregår i en alternativ udgave af en verdenskrig i Red Alert. Der var der de allierede, der havde sådan et battleship. Og det battleship, det kunne skyde sindssygt langt. Og så kæmpede jeg multiplayer mod min kammerat der, som... nogle gange har lidt af temperament. Og så mit battleship skyder så på nogle af hans enheder. Og det var han lidt irriteret over, fordi han mente, han var bagefter. Så han sådan siger sådan surt, jamen det er jo fandme noget lort. Jeg synes, måtte jeg ikke skyde på hans enheder længere med min battleship, fordi det var uretfærdigt. Nu måtte han lige få en chance eller andet. Og så kan jeg selvfølgelig godt høre, at han er lidt pissed. Så jeg prøver så på at køre dem væk igen, eller sejle dem væk. Men de kan så stadigvæk godt skyde på ham. Derfor hvor de kommer hen, fordi de kan skyde så langt. Så han fløj egentlig stormstik ud af min computer, fordi vi står og spiller op på bord, og vores computer står sådan modsat af hinanden, så han kan lige få hånden rundt om det, og så bare flår den ud. Og så går min computer ud, selvfølgelig, fordi der ikke er storm på. Så det var sådan lidt dårligt tab på gen, der lige tog overhånden. Det var så sjovt med Command & Conquer. Det havde noget fantastisk musik i hvert fald. Ja, nu kan jeg selvfølgelig ikke lige huske navnet på ham, gutten, der har lavet det, men han har lavet sådan nogle rigtig, rigtig gode numre, der faktisk er blevet rimelig kendte. Også Red Alert havde siddet Hellmaster, der nok er den mest kendte af dem. Men jeg synes faktisk, at den originale havde bedre musik. Det kan godt være, at det bare fordi, at det var det, jeg spillede først, måske. Det ved jeg ikke. Men
Det, jeg synes i hvert fald, havde rigtig gode numre, og der var mange flere gode numre, end der egentlig var på Red Alert. Red Alert, der var der måske 2-3 stykker, der var sådan rigtig gode. Så jeg synes, hans bedste værk var 1'eren. Men det, der var sjovt i det, det var faktisk, at når man kom hjem, Command & Conquer, så sluttede det af med, at man fik en teaser for Command & Conquer 2. Og det var lidt sjovt, fordi at så må de jo egentlig have vidst, at de har lavet noget godt, eller i hvert fald have håbet på, at det var godt nok til at kunne lave en efterfølger. Siden de har lavet sådan en, det var så sådan en animeret videoklip. Sådan et hint til Command & Conquer 2. Og det, ud fra den, der var der sådan en mech, der gik rundt, og havde monteret det, noget, der kunne ligne, det var en laser, men det kunne ligne den laser, som Nod fik som forsvarsbygning, som hedder Obelisk of Light. Det kunne ligne en laser, den der mech suit, den går rundt med. Både det første Command & Conquer og egentlig serien som helhed har været så succesfulde for Westwood Studios, der lavede det dengang, at de har haft mulighed for at lave en masse efterfølger. De er så blevet opkøbt af EA i 2003. De fleste folk fra det originale hold har fortsat under EA med at lave flere Command & Conquer spil. Det er så ikke alle, der har været lige succesfulde, men serien har kunnet leve videre og kunne fortælle historien videre. Men det runder så alle mine minder af fra det første Command & Conquer spil. Og jeg håber, det var nyt afsnit. Det blev lidt kortere den her gang, og jeg håber lige, at det kunne få en rigtig vært med næste gang, så det kan blive lidt længere afsnit. Men tak for i dag, og på genhør, eller snak, se et eller andet. Jeg håber, du vil følge med næste gang, hvor vi udforsker en ny gamers nostalgiske minder. Indtil da kan du holde dig opdateret omkring min kanal ved at subscribe, og hvis du har noget feedback, er du velkommen til at skrive en kommentar.